Man kan jo mærke, hvordan han ligger. Lige nu ligger han sådan lidt på skrå. Med hovedet over herovre. Det kan jeg godt ikke mærke. Det er den for lille til. Det kan jeg næsten ikke. Der er den tydelig. Ren hjerte. Jeg vil jo lidt med at det tyder. Tydeligere. Og så nogle af de andre optagelser.